Kirsche. Det her, det er Kirsebærvin. Og det her, det er Jakob. Jakob og mig. Altså, det er muligt, vi ser ædru ud. Det ved jeg ikke. Men det er vi ikke. Hej Jakob. Skål i kirsebærvin. Jeg kan fortælle, det er ægte kirsebærvin, der er det lort. Det smager helvedes til. Frygt for satan. Kan jeg stoppe, Jakob? Kan jeg stoppe? Kan jeg stoppe? Nå. Jakob lagde sig ned. Du er fucking fylde. Jeg har altså også... jeg har drukket noget lort, så jeg har også dårlig smag i munden. Men jeg har ikke noget mere. Nej, Du skal drikke op. Sådan en tom. Er den tom? Tjek lige. Tjek om den er tom. Den er næsten tom. Tjek om den er tom med munden og smagsløgene. Er den tom? Den er fucking tom, dude. Den er motherfucking kraftig med tom. Hey, fuck your mama if you don't fuck with that fucking fuck. Ja, fucking... Ja? Hej. Jeg tror, at flasken... Nej. Jeg tror, det er svagt, at jeg kan melde, at flasken er tom. Jamen, jeg tror, at flasken er tom, fordi at, der er nogen, der har drukket af flasken, og så går det sådan set sådan hen, at når nogen, der har drukket af flasken, så er der sådan set ikke mere flasken, og så går der pludselig nogen, siger, at de har drukket af flasken, og så er flasken faktisk. Jo, flasken er tom i hvert fald. Flasken er faktisk talt ægte tom på nuværende tid. Det kan ikke være tom, når du drikker den. Okay, der er lidt tilbage. Den ligger der og dør. Dø for helvede! Og der ligger kapslen. Jeg kan faktisk godt. Hej! Fucking hej! Fucking hej, nå! Jeg siger dig, at den vin, Jakob lige har drukket, den er lækker. Og Jakob slet ikke har lyst til at spytte ud over det hele, og måske endda kaste op. Fordi det er lækker kirsebærvin, og så har han bare ikke lyst til at spytte ud over det hele. Så har han bare lyst til at drikke noget mere. Stop. Har du lyst til at drikke noget mere, Jakob? Jeg har masser af lyst. Du har lyst til at drikke noget mere, Jeg har masser af lyst. Du har lyst til noget kvindeligt. Jo, frisk kvind. Jeg har lyst til noget... Du har haft det kvindekål. Ja. Ja. Det var frisk og sammen. Ja, men hvad er en ord? Hvad vil du have? Hvad har du lyst til? Den paparazzi, den har jeg slet ikke lyst til. Det er en paparazzi fra mig.